Ja, det har han. Det er en god bold, den der til Tamarbani. Tamarbani over for Solas. Tamarbani ind til højrebenet, så sparker han. Det går simpelthen ind. Tamarbani. Og ved du hvad? Det er det mest forkølede spark, jeg har set. Jeg tror, han sparker i jorden, Dennis. Lad os se den om et øjeblik. I træk, så er det faktisk også rekord for Anders FC Superligaen. Tamarbani målscoren finder Touré. Touré med rum foran sig. Touré sparker. 2-0. Hestene fra Anders sparker fra sig igen. Det her, det er let endnu kontraløb. Igen Camille, der kommer til afslutning. Så får han chance af Mini. Hvilket mål, man. Han har skudt og skudt og skudt på mål. Han har simpelthen ikke kunne ramme noget som helst. Det her, det er en golazo fra nordmakedonske Emini. Sønderjyske melder sig ind i kampen igen. Og ved du hvad? Det kan ikke gøres på flottere måde, Dennis. Jeg har da sjældent set en bold blive klappet sådan op i krogen. Læg mærke til det. Jeg tror, den rammer både overlægger og stolpe på en gang, du. Den kan ikke presses en millimeter højere op. Den kan jeg godt forstå, at Paulito, han bare står og kigger på og håber. Han er jo en raket uden lige, Campbell. Men ikke lige så god i sin spilrelation. Ja, Randers. Åh, ja. Så er der straffespark til Randers. Den her kamp, den bliver det med at give os. Altså en kæmpe kvejer, at man sparker til den der. Oktober måneds mest brandvarme spiller. Går til bolden. Nå, han scorer til 3-1 til Randers. Simen Nordli. Endnu en scoring, nummer 8 nu. Så er han Superliga-topscorer sammen med Adamsen. Nu slår han et hjørnespark, og det er lige før, det bliver giftigt. I hvert fald kommer Sønderjysk ikke på den indledende bold. Chamoun ligger ind. Det er en stor chance og en stor mulighed til Touré. Ej, det er godt taget derinde. Jeg tror, Jakob Busk er til at på knæ derinde, faktisk. Der er det Dammers først. Ej, det er jo skydetelt. Nej, det er Hø. Så kommer den der. Jeg ved ikke, om der er offside på den der. Der er ikke vinket, som det. Vi ser det lige nu, og så altså en fin redning der for Jakob Busk til sidst. Her er det Rømer på stangen. Ja. Og der. Og så en flad afslutning, der går ind. Hvad er det er Simen Nordli, der fuldstændig gør, hvad det passer ham i den her 3F Superliga. Nu fører Randers 4-1. Og det vil være slut. Her i Haderslev lige nu fløjter Jørgen Dagbjerg Burkhardt af. Randers tager en suveræn sejr og cementerer altså denne her forrygende form, som